Det var en stor ære og fornøjelse at byde hendes majestæt dronning op til talerstolen for at åbne vores nye attraktion. En udstilling af disse ting, som er kommet i min slægt på grund af prinsesse Dagmars ægteskab i Rusland. Og fordi hun som familiemenneske gerne ville give noget af alle de underlige ting, der blev fremstillet i Sankt Petersborg dengang, til sine forældre og til andre i slægten. Og disse ting har så forplantet sig igennem efterhånden adskillige slægten, sådan at vi også i dag kan glæde os. Man får hele fornemmelsen af, hvad sammenhængen er virkelig. Det var en stor glæde, at vi bliver samlet meget, at vi er samlet her på Karosikammeret, her i Christian Dottens Palæ, og hvor mange af dem må have været, om ikke lige præcis i det kamp, men altså i her i huset, fordi de har tilhørt min søsters og min farmor, dronning Alexandrine. Så de er lidt hjemme. Men jeg håber, at mange vil få rigtig meget glæde af det her at se netop det fremragende håndværk og den utrolige opfindsomhed, hvad man kan gøre med sten og metal og emalje og sammenstillinger. Med disse få ord vil jeg erklære Fabergé-kammeret for åbent.